I den her video vil jeg vise, hvordan vi starter op på Poppy Tee fra Petite Knit. Det jeg kommer til at vise i den her video, det er, hvordan vi starter op på nakken og på skuldrene i den her opskrift. Jeg har slået det antal masker op, jeg skulle til min størrelse, og så har jeg strikket en pind, hvor jeg har strikket alle masker vrang. Og så skal vi altså til de her pinde, hvor vi skal lave udtagninger i starten af vores pind og i slutningen af vores pind, både på retsiden og på vrangsiden. Og de ligger altså inden for 3 masker, så først så strikker vi 3 masker, laver en udtagning, strikker til vi har 3 masker tilbage på pinden og laver en udtagning. Og her i starten af vores pind på retsiden, der skal udtagningen hælde mod venstre. Så jeg strikker 3 masker ret, og så skal jeg lave en udtagning i lænken, der hælder mod venstre. Og lænken, det er altså den, vi har liggende her mellem maskerne, og den skal jeg have på min venstre pind forfra. Så jeg løfter den lige op med min højre, så den er lidt nemmere at få fat på. Og så tager jeg min venstre pind ind forfra og strikker den drejet ret, altså strikker den i det bagerste maskeled. Så fortsætter jeg i ret, indtil at jeg har 3 masker tilbage. Når jeg har 3 masker tilbage på min pind på retsiden her, så skal jeg lave en udtagning, der hælder mod højre. Igen så skal jeg lige ned og finde min lænke, og jeg løfter den lige op her med min højre pind, og så skal jeg have min venstre pind ind bagfra under den her lænke. Sådan der. Og så strikker jeg den almindelig ret. Og så strikker jeg ret over de sidste 3 masker her. På vrangsiden, der skal vi også lave udtagninger efter de første 3 masker og inden de sidste 3 masker. Så jeg starter med at strikke 3 vrang. Når vi har strikket de 3 vrangmasker, så skal vi altså igen lave en udtagning i lænken. Og det kan godt være, at du synes, den er lidt svær at få øje på, fordi vi lige har lavet en udtagning på den anden side. Men hvis vi lige hiver lidt ned i vores arbejde, så kan vi altså se, at den ligger her. Og her i starten af vores pind, der skal vi ind under lænken bagfra med vores venstre pind. Så jeg tager den altså sådan her, så ligger den her, og så skal den strikkes almindelig vrang. Og den kan godt være lidt svær at få fat på. Jeg har fat på den her, og strikker den helt almindelig vrang. Så fortsætter jeg, indtil jeg har 3 masker tilbage på min pind. Når vi har 3 masker tilbage på vores pind her på vrangsiden, så skal vi altså lave den sidste udtagning. Og her i slutningen af vores pind, der skal vi have fat i lænken forfra med vores venstre pind. Så igen så hiver jeg lige lidt ned i mit arbejde, så jeg kan se, hvad for en af de her tråde, der ligger øverst. Det er den, der ligger her. Jeg løfter den lige op med min højre, og så tager jeg den forfra med min venstre pind. Og denne her, den skal altså strikkes drejet vrang. Og hvis du ikke kender en drejet vrang, så kan det godt være, at du lige skal ind og se en video, hvor jeg sidder med lidt tykkere garn, hvor det er lidt nemmere at vise ind i det her. Men jeg går altså ind bag garnet, og så skal jeg have min lænke her om bagfra. Sådan der, sådan så min pindspidser kommer ud det samme sted. Så tager jeg garnet omkring pinden og med ud igennem masken igen her. Sådan der. Så strikker jeg de sidste 3 masker vrang. Og det er altså de her 2 pinde, jeg gentager det antal gange, man skal i min størrelse. Så blev jeg færdig med at strikke de her pinde, hvor jeg har lavet udtagninger både på retsiden og på vrangsiden her langs kanten af mit arbejde. Den sidste pind, jeg har strikket, den er fra vrangsiden, og så har jeg brudt mit garn, fordi vi skal til at samle op til skulder nu. Inden jeg gør det, så sætter jeg lige de her masker til hvile på en maskewire. Jeg skal starte i min højre skulder, altså den jeg har her, og på den højre, der samler jeg op herudefra, hvor min masker sidder til hvile, ind mod nakken. Og når jeg senere skal samle op til den venstre, så samler jeg altså op inden fra nakken og ud mod maskerne, der sidder til hvile. Når jeg samler masker op, så samler jeg op 1 maske per maske, og det gør jeg altså imellem min kantmaske og anden maske. Min kantmaske, den ligger her, og anden maske, det er den, der ligger her. Så jeg samler altså op i rækken, jeg har her.
Jeg samler op 1 maske per maske hernedad. Jeg starter herude ved mine hvilende masker med at samle op i den, jeg har liggende her. Så jeg sætter lige min pind ind, får fat i mit garn og tager det med igennem her. Og så fortsætter jeg ellers bare maske for maske hernedad. En her og en i den næste her og i den næste her. Så fik jeg samlet det antal masker op, jeg skal bruge i min størrelse. Hvis du når op til enden og ikke har det rigtige antal masker, så må du altså lige prøve igen. Det er vigtigt, at vi har det rigtige antal masker. Nu vil jeg starte med at strikke frem og tilbage over de her masker, vrang på vrangsiden og ret på retsiden, det antal pinde, der står i opskriften. Så blev jeg færdig med det her glatstrikkede stykke, og er nu nået dertil, hvor jeg skal lave udtagninger til hals. Her på min højre skulder, der laves de i slutningen af min pind, og så strikker jeg vrang tilbage på vrangsiden uden udtagninger. Når jeg har gentaget de 2 pinde det antal gange, jeg skal i min størrelse, så bryder jeg garnet og sætter de her masker til hvile, for så at lave den venstre skulder. I den venstre skulder, der laver jeg udtagninger i starten af min pind, altså ind mod halsen. I den næste video, der viser jeg så, hvordan vi får samlet de her 3 stykker.